Hej, godt. Fire mand tredje. Og det er jo en dejlig, diskret kulør. Ja. Hold da gæst. Men hvis du kommer herned, så får du ikke den der blodcirkulation. Hvis du så kommer op og balancerer det. Jeg skal op og... Ja, så man skal egentlig sådan en stor bevægelse. Okay. Så træner du muskulaturen. Er der noget, jeg har brug for, så er det at træne muskulaturen. Hvordan virker det her, Torso? Altså, det er en fantastisk fornemmelse. Det er ligesom... Jeg ved ikke, om det er sådan, kvinder har det i høje hæle. Jeg ved ikke rigtigt. Men for det første smager det blødt. Det er sådan lidt som du flyver. Og jeg har hørt, at det skulle styrke muskulaturen. Det ser jeg frem til. Det ser jeg meget frem til. Vi glæder os til en kommentar i morgen efter 24 timer i de nye MBT. Ja, kan man sove med dem? Det er ikke muligt. Vi kan se med en fantastisk sprint derinde i Holstebro. I sprinten, den får I ikke at se her i Vildbjerg, men I kunne jo køre. Nå, Hans. Nu er der gået 24 timer siden sidst, og jeg er simpelthen så spændt på at høre, hvordan er det gået med dine sko? Jamen, jeg kan godt sige dig, altså hvis jeg ser ekstra frisk ud i dag, det synes jeg selv, jeg gør, og jeg føler mig det i hvert fald. Jeg vil dele mit liv op i to faser, to etaper, nu vi har med cykeløbet. Før og efter, jeg fik de her sko på fødderne, det har... Ja, fik du såret med dem? Jeg var jo nede ved at glemme ved at tage dem af. Altså, men jeg vil ikke sige, at det er jo ikke den type sko, som man glemmer, man har på. Fordi man bliver mindet om det hele tiden, fordi det er sådan en lige pludselig en tilværelse, hvor man forandrer sig selv hele tiden og kan trippe op og ned og have det rigtig godt med sig selv og sine fødder og bevæge dem, også selv når man ikke bevæger sig. Altså, det er ligesom en slags rulle, hvad hedder det, gyngestol for fødderne, ikke? Altså, det er skidebehageligt. Lad mig sige det sådan. Jeg er glad for at gå i. Du ser også frisk ud. Jamen, tak, på trods af det her er tredje dag on the road. Ja. Men det er jo netop her, man har brug for alle former for hjælpemidler. Ja. Og der har de altså været en... Og så står det jo så pænt til den røde post Danmark, tror jeg.